Jeg kører sit i låret. Haha, påvirket sværgræt. Du hører ikke skal sus. Godmorgen. Ja, det kan godt være, at jeg skulle lade vognen stå. Vær ubekymret, Sønneke. Jeg leder din hjemfart. Hvor bor du? Pakkeli 27. Pakkeli 27. Jeg synes ikke, der sidder nogen med rettet, hva'? Tænk dig ikke, I bakker tættere, Sønneke. Nå, men så skal du til toget, hva? Jeg skal have fat i min datter. Hun kan vente sig. Skal du være bedstefar, Tobisen? De kæmper. Først trænger jeg til lidt olympisk ro. Ja, det gør jeg faktisk også.